alt religion er langt hen ad vejen noget lort. Hvad angår islam, så er der jo mange, der mener, at Koranen her tilskynder til voldtægter, pædofili, plyndringer af vantro, jøder, kristne, drab på vantro. Og jeg må bare sige, jeg giver de her mennesker fuldstændig ret. Og så opstår det store spørgsmål jo. Hvad kan man så egentlig bruge Koranen til? Kan man overhovedet bruge den til noget som helst? Selvfølgelig kan man da det. Jeg står her en kold vinterdag. Solen er ved at gå ned. Jeg fryser. Jeg har ikke så meget tøj på. Temperaturen er, som man kan se, under frysepunktet. Kort sagt, jeg fryser. Og så var det, jeg kom på, at man måske kunne varme sig en smule ved Koranen. Det kan man også bruge religion til. Jeg vil ikke sige, at det er sådan, at jeg har fået varmen fuldstændig. Men det hjælper på det. Det hjælper. Det er bedre, end det var før. Konklusionen er, at man kan faktisk godt bruge Koranen til noget. Og det er jo positivt. Angående brandværdien, et stykke bøgebrænden eller måske egetræsbrænden, massivt træ, det havde nok varet lidt længere end det her. Men jeg vil sige, det er slet ikke dårligt det her. Det er slet ikke dårligt. Der er muligheder i det her. Man kan bruge det til noget. Altså pludselig er der nogle muligheder i islam og i Koranen, som vi slet ikke har fået øje på. Altså det her. Det åbner nogle helt, helt nye døre. Nu gælder det om at tænke fremad, fremskridt, ikke? Tænk ud af boksen. Det her, det er måske fremtiden.